Vi har vores overevne, der er den perfekte krop. Og vi har vores underevne, der er teenager og deres selvopfattelse, selvværd og selvtillid. Hver 6. af 13-årige i Danmark har en dårlig selvopfattelse af deres krop. 30% af de 13-årige i Danmark tænker enten over, om de er overvægtige eller undervægtige. Og de personer, der tænker over, at de er undervægtige eller overvægtige, de trives rigtig dårligt i skolen, derhjemme og bare i det hele taget og føler sig ensomme. Vi har lavet en lille film om en dreng, der bliver mobbet i skolen. På grund af, at han er overvægtig, og så er der de seje drenge, der irriterer ham. Se lige, hvem der kommer. Se hvem der kommer. Det er fødbær, mand. Cool, mand. Det sker der et fedt svin. Hvor er det en fedtsuning, mand. Jeg er ikke lige klar. Nej, gå den vej, hvis du vil. Du kan tage bagindgangen. Gå ud. Væk med dig. Det er cool. Skål med dig, mand. Skål med dig, mand. Fuck, føde, mand. Man. Føde svin. Foran dig. Jeg se ham lige her. Vi ser skål her. Hvorfor kommer der nogen i skolen, mand? Føde ko, mand. Skål hjem. Ingen gør. Føde. Og det kæft, så lærer jeg ikke klokken. Jeg er ikke med. Sover du? Det er altså ikke, at jeg sover til det. Hvorfor græder du? Er du gået i vinterhit? Føde ko, mand. Hvorfor græder du, mand? Du er fucking cool fed, mand. Du drikker ikke andet end cola, det er derfor, du er så fed, mand. Den er også færdig med Føde svin, man. Har du ikke taget et bad, men du stinker fucking meget. Nej, man. Føde ko, man. Løb med dig, det er føde svin. Løb over og sov. Løb, man. Føde ko. Se hvem vi har der. Det er tykke. Se hvem vi har der. Kom så her, Fødebær. Hallo, fed. Fed, reagerer lige. Reagerer ikke, han er bange for. Hallo, det fed ko. Kom her. Hallo, det fed svin. Kom her. Lad mig prøve. Svarer du ikke? Hvorfor svarer du ikke, det fed svin? Hvorfor svarer du ikke, her? Det fed ko, men hvorfor svarer du ikke? Fed ko, mand. Hvorfor svarer du ikke? Fed svin, mand. Fucking fed ko, mand. Hvorfor svarer du ikke? Mand. Elveren hænger over det hele, mand. Fed svin. Jeg kan ikke engang fucking beskytte sig selv, mand. Du vejer 110 kilo, mand. Fed svin, det gav med dig, mand. Hvor er der en fedttuning? Hvorfor mig? Hvorfor ikke en anden? Hvorfor er det altid mig? Hvorfor er det altid mig? Hvorfor er det altid mig? Jeg har noget, jeg gerne vil snakke med jer om. Thomas, der sidder herovre, han bliver mobbet, og han er rigtig ked af det. Jeg vil rigtig gerne bede jer om, at I ikke driller ham mere. Hvis han skal fortsætte i klassen, så skal han have det godt, og så skal alle være søde ved ham. Så det skal stoppe lige nu. Er det forstået? Ja, det er måske ikke. Så er det. Ja. Yes. Ej, tykke Thomas. Kom her. Hvad er det, du har sagt til lærerne? Hvad er det, du har sagt til lærerne, de fede? Hvad er det, du har sagt til lærerne? Hvad? Hvad er det, du har sagt til lærerne, mand? Hvad? Hvad er det, du har sagt til lærerne? Fucking fed, mand. Hvad er det, du har sagt, mand? Fede ko. Hvad fuck er det, du har sagt? Fede, mand. Skru med dig. Gå. Som om vi gider her i klassen. Du skal have sammen med mig, mand. Prøv at se på dig selv. Ærligt. Ikke dig selv.
Er det virkelig så slemt? Er det virkelig så slemt? Hvor er det lige mig? For kunne det ikke være en anden? Goddag og velkommen til CNN Morgennyheder. Inden vi går videre til de aktuelle nyheder, så vil vi lige blive lidt mere om sporten, som Edmund kan fortælle os lidt om. Ja, hej og velkommen til CNN Morgennyheder. Som jeg som godt ved, så spillede Real Madrid og PSG mod hinanden, og den endte ud i uafgjort, og lige efter så vi alle sammen et ophidset Ronaldo. Og det skyldes på grund af, at han skulle tage en doping-test, og det var ikke fair for ham. Og så videre til de aktuelle nyheder. Ja, tak for det, Edmund. I dag så vil vi fortælle om en dreng, som er blevet mobbet, som hedder Thomas. Vi hører mange mobninger ske på efterskoler, privatskoler og folkeskoler. Vi har fået at vide af hans forældre, at Thomas' forældre, at han har taget livet af sig selv på grund af, at han netop er blevet mobbet. Og han har skrevet, inden han døde, så har han skrevet afskedsbrev og taget billeder og en kort video af sig selv. Ja, og det vil vi så vise her om lidt. På gerningsstedet. Og det vil Tom Petersen snakke mere om. Ja. Hej og velkommen til Islev. Nu vil jeg gerne følge jer op, hvor offeret tog livet af sig selv. Kom, det der var. Nu vil jeg forklare hvor gerningsstedet. Vi kunne ikke komme til andre steder, fordi politiet har spadet det hele. Thomas var en knægt på 16 år, og han var en af de ældste i Islev skole. Thomas blev mobbet meget groft, og det skyldes, at han tog livet af sig selv. Her er gerningsstedet, hvor 16-årige Thomas Petersen tog livet af sig selv. Her kan vi så se, at han har haft stil til at komme op og stolen til at have sine fødder, og så er han blevet skubbet ned, så han tog livet af sig selv. Han har lagt en video op på Facebook, som viser, hvordan han dør, og nogle billeder. Så han har også skrevet et afskedsbrev på Facebook.